Når man som lejer en ejendom bliver opmærksom på, at ejendommen er sat til salg, eller man måske ligefrem har fået den tilbudt af den tidligere ejer af ejendommen, så har man mulighed for at stifte en andelsboligforening og gennem andelsboligforeningen købe ejendommen. I den sammenhæng rejser der sig meget naturligt 3 spørgsmål. Det første, det er det i det hele taget en god idé? Og i den sammenhæng, der er det centrale spørgsmål ganske enkelt prisen på ejendommen. Vurderingen af prisen, det kan vi som eksperter være med til at foretage for jer, og vi vil kunne have en vurdering af, skal I gå videre, eller skal I glemme det, fordi prisen simpelthen er for høj. Det andet spørgsmål er jo mere rettet mod dig som lejer. Har jeg råd? Har jeg råd til at købe min lejlighed? Har jeg råd til at betale den boligafgift, som bliver nødvendig at betale til andelsboligforeningen? Det vil vi på det første møde have en kalkulation af, og dermed vil man have et grundlag for at kunne tage stilling til, om man skal gå videre eller ej. Det tredje spørgsmål, det er jo, hvad gør man så? Og det er meget simpelt. Det er at booke et møde med en advokat her på kontoret. Når man booker et møde her, så vil man altid få et møde med en advokat med stor erfaring i stiftelse af andelsboligforeninger, og som kan besvare de 2 centrale spørgsmål, som er afgørende for, om man skal gå videre eller ej. Mødet er gratis og uforpligtende.